Jeg hedder Pernille Rosendahl, og jeg er sangerinde og sangskriver. Jeg havde for nylig en situation, hvor vi havde et bandmedlem, som sagde farvel til bandet. Og vi skulle have en ny mand ind på hans plads. Jeg var meget glad for det tidligere bandmedlem og for den måde, han spillede på. Og vi får det nye bandmedlem ind, og vi er godt i gang med turnéen, og lige pludselig slår det mig, at jeg tager mig selv i at tænke på, hvor godt det var med den gamle. Og hvor godt han spillede, og hvor meget energi han havde på scenen, og hvor fed han så ud, når han spillede. Og da det gik op for mig, at jeg hele tiden tænkte tilbage i det vante, hvordan det var med den gamle, så slog det mig, at jeg i virkeligheden ikke for alvor havde givet den nye musiker en chance. At jeg for alvor ligesom ikke havde fået øjnene op for alt det skønne, han kunne. Og da jeg fandt ud af det, der skammede jeg mig egentlig. Altså, jeg synes, det var skamfuldt, det der med ligesom, hvor lang tid det i virkeligheden tog mig for at give et nyt menneske en chance. Og jeg skyndte mig i det øjeblik, hvor det gik op for mig, og vende mig om mod ham i koncerterne, og lytte på, hvad det var, han lavede. Og da det lige pludselig gik op for mig, hvor fantastisk et menneske vi havde med, der åbnede sig en helt ny verden. Jeg kunne lige pludselig høre, at han voicede sangene på en helt ny måde. Han havde en helt anden energi, han havde en helt anden rytmik. Og i det øjeblik, hvor jeg åbnede mine øjne for, hvor mega cool han var, så kunne jeg også lige pludselig se, at sangene blev taget et helt andet sted hen. Og der kunne jeg se, at jeg var slave af vanetænkningen. Jeg var slave af at blive ved med at hænge fast i det velkendte, det trygge. Hvilket jo var naturligt, fordi han var sej, den gamle. Men i det øjeblik, hvor jeg åbnede øjnene over for den nye, der kunne jeg også bare lige pludselig se en helt ny verden, der åbnede sig. Jeg tror, en af kunstens opgaver, det er at være med til at bryde mønstre. At man bevarer modet til at møde det ukendte. Og det, der er fremmed. I stedet for at gøre det, som alle de andre gør.